tror ikke, at jeg har nogen hæmninger. Det kan være, vi får indført nogle... vi har sådan noget med i Aarhus, der hvor jeg bor. Når vi tager i byen, så har vi altid landet med, at vi laver sådan en signaturdans inden. Mit mål er absolut at skabe karakter herinde, som folk ikke vil glemme. Så dermed, hvis jeg er så uheldig at ryge ud før tid, så håber jeg da, at de vil føre min dans videre. Det er sådan lidt en af de ting, jeg synes, det kunne være lidt sjovt at sådan få indført, så man kan i hvert fald kan huske det her for et eller andet. Ej, Benjamin, stop. Du er lige kommet herind, og nu vil du bare gerne have, at vi skal lave en Paradise-dans. Slap lige af. Du er lige kommet ind. Der skal vi lige se. Han skal være mere end velkommen til at komme med nogle inputs omkring vores dans. Jeg er ikke den største danser i verdenshistorien, så jeg kunne da godt trænge til at lære et move eller to. Min roomie og jeg, når vi tager i byen, så har vi en signaturdans og smider det op på Insta, Face, whatever. Vi danser til Jason Derulo's Talk Dirty To Me, og det er meget sådan lidt Egyptian style og meget seriøst. Og så er det bare... Talk dirty to me. Og så bare talk dirty to me. Talk dirty to me. Lige præcis. Talk dirty to me. You do. Talk dirty to me. Helt ærligt, så synes jeg, Benjamin stands er lort. jeg synes, den er lidt latterlig, men han er ny, så han skal også få lov til at ligesom prøve at indføre et eller andet, hvis han vil det. What? I don't understand. Jeg hedder Natalie, og jeg er 24 år gammel. I aften er det eventyrfest.